Velkommen til Pragtfulde Grunde, hvor du har mulighed for at købe en attraktiv byggegrund på Fyrtoften, hvor 15 parcelhuse allerede er opført. De centrale grunde ligger fantastisk i forhold til både Vejle by og natur. De grønne områder er helt ideelle til børnefamilien, og med en byggegrund har du mulighed for helt selv at bestemme, hvordan du vil bo. Grundene ligger tæt på både skole, indkøb og Vejle centrum. Alt, hvad en børnefamilie skal bruge, er derfor inden for kort afstand. Der er kun 7 ledige grunde tilbage, så tøv ikke for længe med at slå til, hvis du ønsker, din familie skal bo i dette skønne område. Kontakt Danbolig Vejle på 75 72 44 44 og hør mere om mulighederne for at bo på Fyrtoften.